Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille Escape to Subway. Og se hvor meget det virker for det, der står, det er et lidt ældre spil, og den burde gå op til seriøs. Way out. Og vi skal passe på, at vi ikke bliver zombificeret. Dårligt op. Oh yeah. Au. Sådan der. Lidt makabert. Ah, det så I ikke. Vi var alle sammen lige på toilettet i det tidspunkt. Sig mig, er hans hoved ikke solid? Så går vi da bare sådan der. Skal vi ind i toget? Det tror jeg, vi skal. Vi går ind i toget. Vi går ind i toget. Ja, nej, vi gik så ned under toget. Hop på den. Det så I ikke. I skulle alle sammen nys. Lige på det tidspunkt. Ah, der var et loft i vejen. Kommer der aldrig videre herfra? Ej, og så var der lige sådan en der. Ej. Der
Det var det. Og for et gangs skyld er der så noget, som er en lille smule svært for mig. Wow. Oh god. Og der er et checkpoint derude. Godt. Huuuuha. Ej, det siger du ikke. Det gik jo lige så godt. Au, der var en trappe i vejen. Der var helt sikkert en trappe i vejen. Det kan kun være derfor. Ikke fordi jeg har lavet en fejl. Hvor skal vi hen af? Skal vi ind i den her igen, eller? Jeg skal selvfølgelig derover på den der, altså. Vi bliver sikkert spist nu. Eller vi skal blive spist, eller hvad skal vi? Og den er spist. Au! Skal vi hoppe på knoglerne? Og så skal vi finde ud af, hvad for en der er den rigtige. Det er venstre. Og så er det højre. Og så er det midten. Nej, det var det så ikke. Nå, men det er venstre i hvert fald. Og så er det i hvert fald højre. Og ikke midten, men man kan. Det er ikke den, det er venstre. Og det er venstre igen. Og hvad skal vi her? Vi skal op ad dem der. Au.
Ah, det siger du ikke til mig, det der. Sådan der. Nej. Kan jeg ikke bare snyde mig op her? Der kommer jeg i hvert fald noget af vejen. Den her er irriterende. Hvis det bare havde været solide blokke alle sammen, så havde den jo været... Tak. Tak. Er vi ude nu? Dårligt. Det er nu. Hvorfor tager du ikke checkpointet, Balduk?
pokkers os. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Kan man hoppe over dem der? Det kan man garanteret ikke engang. Se, man kan ikke komme ind i dem der, man skal udenom dem. Det er den svære del af den her bane. Det er faktisk at køre i den her. Nej. Kom så. Ja, tak. Ja, tak. Hold nu op, hvor var den svær. Det var en svær del af par. Så vil jeg sige tak, fordi I så med. Smid meget gerne en like. Smid meget gerne en kommentar. Husk at subscribe, skrådstreg, abonner for fremtidige indhold på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.